Der er allerede 2 generationer af unge europæere, der er vokset op uden at kende andet end frie lande og åbne grænser i Europa. Om aftenen den 9. november 1989 faldt Berlinmuren, og verden så forbløffet til. I tiden efter rejste Europa tyndt som tv-reporter, fra baltiske Riga i nord til Rumænien i syd, i den eufori af frihed, der greb folk efter Berlinmurens fald. I en tid med nye krige og trusler mod demokratiet, vil jeg gerne igen slå et slag for Europa. Som de symbolske hammerslag for friheden, jeg gav Berlinmuren om morgenen den 9. november, hvor jeg havde det journalistiske held, at muren faldt samme dag, kun 8 timer senere. At det var en helt anden tid, betød også, at jeg uden nogen råbte terrorist, kunne tage min solide mukkert med som håndbagage i Pan Am-flyet. Tag med på min personlige rejse tilbage i tiden, i glæde over at have oplevet hele Europa blive frit. En frihed, vi ikke må miste igen. Der var engang en mur, der delte øst og vest. Fra den bedste af alle verdener kunne turister med slet skjult gysen betragte livet i Arbejder- og Bonderepublikken DDR på den anden side. Klichéen om den grommelerede tristhed i den socialistiske mønsterstat svarede bestemt til virkeligheden, og virkelighedens mure var begyndt at slå revner, der blev til sprækker. Gennem statskontrollens sprækker trængte vestlige journalister ind, og efter endnu en dag med demonstrationer befandt vi os om natten den 8. november ved Brandenburger Tor. Vi var fast besluttet på at slå nogle slag mod den forhadte mur. Men her greb det østtyske folkepoliti straks ind. Das ist ja verboten. Småfrysende stod grupper af demonstranter i nattemørket og debatterede videre oven på dagens demonstrationer. Stadig kraftigere lød råbet: "Vi har sendt das Volk. Vi er folket." Die hat man geschossen, 61 hat man uns eingemauert und jetzt haben wir noch Jetzt genug, ja? Jetzt genug. Also tschüss bis morgen. Nu var hver morgen et nyt håb. Klokken 11 den følgende dag var jeg i arbejde på vestsiden med den medbragte journalistiske rekvisit. 10 symbolske hammerslag for friheden fik uanede konsekvenser. 8 timer senere faldt muren. Den 9. november 1989. Verden var forandret. Det var her i Estland, det danske flag faldt ned, i hvert fald ifølge sagnet. I dag er området russisk og føles fjernt fra Danmark. Men om få år har Estland og de andre baltiske republikker måske genvundet deres frihed og vil igen være en del af Norden. Vi har rejst gennem Estland, Letland og Litauen og har oplevet det politiske forår her. Tallinn betyder danskerbyen og har en lang historisk forbindelse til Danmark. Men siden Stalin i pagt med Hitler besatte landet, er kontakten visnet. Nu er foråret her, og de russiske soldater fra fjerne egne af Sovjet bliver for hver dag mere uønskede fremmede elementer. Men esterne går fredeligt og demokratisk til værks i deres krav om løsrivelse. Alligevel ligger aggressionerne lige under overfladen og bryder ud som her i Riga, Letland, hvor demonstranter med magt hindres i at dele løbesedler ud mod russerne. På grund af Lenins fødselsdag er myndighederne dog så venlige at løslade demonstranterne igen. Russerne marcherer godt, men langt de fleste unge marcherer i den modsatte vej. Selvom en svindende skare af partitro stadig lægger blomster for Lenin, som var han en helgen. Religion er opium for folket, sagde Karl Marx. Men efter 50 år med kommunismen i de baltiske lande, genindsætter folket deres gamle symboler.
Kirken her i Riga, som i årtier har været lukket, får atter kors på. Ateisten Lenin ville nok ikke have brudt sig om den gave på sin 120-års fødselsdag. For 22 år siden i 1968 var der et forår i Prag, som blev kvalt af sovjetiske tanks. Siden har der været mange forsømte forår for tjekkerne. Men nu har de vundet friheden og har tænkt sig at bruge den. Vi har været på besøg i denne nye verden i Europas gamle centrum. Vi er til folkemøde, hvor mindet om Tjekkoslovakiets første demokratiske præsident Masaryk hyldes. Under kommunismen var hans navn bandlyst. I dag er han helt, ligesom den nye præsident Václav Havel, hvis billedet er på badges overalt. Det bliver ungdommens forår på Prags ældgamle Karlovbro over Moldovfloden, hvor souvenirsælgerne får rivende afsætning af en ny tids idoler. Die meiste populär ist unser Präsident Václav Havel, ja? Und dann sowjetische. I Prag kører sporvognene endnu. Takket være kommunismens utilsigtede mangel på fremskridt, er fortiden her bevaret som et spejlbillede af en barndom i 50'erne, uden skrigende reklamefarver og selvklæbende butiksforurening. På indkøb i Prags største varehus, hvor der kun er én slags lamper fra lampefabrikken, men i rigelige usolgte mængder, og den statslige taskefabrik har også opfyldt sin produktionskvote, uden smål i skelen til hvilke modeller kunderne måtte ønske. Personalet har derfor klogeligt opbygget en mur af usolgte kufferter, hvor de kan være i fred for kunderne. Men friheden købes ikke i et varehus, og livet er andet og mere end billigt juks i forårets Prag. Frygten er væk, friheden er her. Nu står det også i avisen, det er forbi, tjekkerne er fri. Barrikaderne står her endnu. Det er som om letlænderne ikke helt tør tro på, at de har sejret i deres kamp for frihed. Men friheden er her, selvom de sagtmodige letlændere ikke ligefrem bruger de store armbevægelser. Rigas marked ligner godt nok et klart postkort til en turistidyl. Men de private bønders handel ud af ladagens bagsmæk rækker ikke langt, når socialismens kunstige prisverden støder frontalt ind i virkeligheden. Mens de private producerer, er der buldrende tomt i de statslige salgshaller, som i 20'erne var hangarer for Zeppelin-luftskibe. Der er kun varer til hver fjerde salgsbåd, så køerne er så lange som nogensinde. Mens husmødrene venter tålmodigt, som de altid har gjort, står ekspedienten på den anden side, som et uvirksomt monument over kommandoøkonomiens fallit. Disken er tom. Lige så tom som kommunistpartiets hovedkvarter i Riga. Det faste holdepunkt i en totalstyret tilværelse er nu en tom skal, der forsejles som et forbryderisk museum. Borgerne er fri, systemet er under mistanke. Et hermetisk lukket Frygtens Hus var også tidligere denne bygning i Riga, lokalafdeling af verdens største spionageorganisation, KGB. Vi er slagen med forbløffelse, da KGB-generalen selv tager imod og lukker os ind som det første tv-hold. Vi bliver ledt direkte ned i de kældre, som almindelige borgere har rystet af rædsel over at havne i. Her finder vi en række celler, hvor den normale retsbeskyttelse har været en by i Rusland. Cellerne bærer præg af at være ryddet i hast, da kommunismen brød sammen. Forhørslokalet en skamplet, som aldrig tålte dagens lys. KGB-generalen sveder nu nervøst i sit pompøse kontor. Et retsopgør følger sikkert snart. But don't you regret being part of such an organization which has caused many people evil during years? Me? Not personally, you haven't. No, it's one old image about Beria, about somebody else.
but it's not connected with us. Fængslets gammeldags nøgler overvåges stadig af stifteren af KGB. Da fangevogterne skyer vores tv-kameraer, får jeg udleveret KGB's nøgler. I febrilsk panik er det de forkerte. Døren er smækket, hvilken fryd. KGB er låst ude af sit eget rådne fangehul. Lettelsens komik har holdt sit indtog i ondskabens hus. It's a silly life. Silly life, my baby. Dette kontor tilhører en russer, som stadig er ved magten i Letland. Og nu kommer han ind af sin hemmelige dør. Politichefen i Riga er en magtfuld mand, som ikke er kendt for nogen blødsødenhed. Også under kommunismen har Riga haft den højeste kriminalitet i Sovjetunionen. Og nu kan politichefen se frem til en ny og mere avanceret kriminalitet, når den i forvejen magtfulde russiske mafia får endnu mere vind i sejlene. Hvad politiet mangler i teknisk finesse, har det til gengæld i umenneskelig brutalitet. Vi fik en forvisning i kælderetagen, som var det en zoologisk have. Det er hårrejsende efter skandinaviske forhold. Stanken er ulidelig i cellerne. Det virker som fangehuller fra middelalderen. Uden vinduer, uden lys. De er bogstaveligt talt havnet i det sorte hul. November 89. I dagen efter murens fald holder den forhadte sikkerhedstjeneste Stasi endnu stand bag tykke mure beskyttet af kameraer og bevæbnede vagter i porten. I dag, samme sted, er alt som forvandlet til fredelig hverdag. Stasiernes antenner står endnu i det enorme bygningskompleks, men der er nye lejre. Her er arbejdsformidling og indkræsning af børnebidrag. Den almægtige Stasi-chef Erik Milke sad engang i dette kontor. I dag sidder han i Berlin-Moabit-fængslet. Herfra lod han alt og alle overvåge i DDR og skabte den stemning af angst, som holdt Honecker ved magten. En sær stivnet verden af i går. I dag er kameraer i urtepotteskjuler og andet spøjs aflytningsudstyr bevaret takket være borgergrupper, som stormede Stasi-bygninger over hele landet. Det står som en advarsel til eftertiden. Som journalist var det en gave at rapportere fra det hidtil hermetisk lukkede DDR i ugerne efter murens fald. Spillereglerne var byttet om. Nu var partibosserne jaget vildt og flygtede fra deres luksusghetto i Wandlitz nord for Berlin. Med selvbestaltede borgeraktivister ved rettet tøffede vi små trapier gennem de vidtstrakte Schorheideskove nord for Berlin, kejsernes, nazisternes og senest kommunisternes private jagtterræn. Nu var der ikke længere nogen, der turde nægte os adgang til selv kommunistlederen Erik Honeckers jagthytte. Können wir anrufen, ja? Ja. Guten Tag. Tag. Wir kommen vom dänischen Fernsehen. Ich bin hier aus der DDR, mein Name ist Gerhard. Ja. Das ist doch hier das Grundstück vom ehemaligen Staatssekretär Honecker, ja? Von ehemaligen, jawohl. Können wir reingucken? Haben Sie eine Genehmigung? Irgendwas Besonderes hier? Die Genehmigung, nein. Og hvem giver egentlig tilladelse i DDR i dag? Så vi fik adgang til Erik Honeckers private jagthytte. Den er som alle de andre nærmest tapetseret med gevirer. Og alle jagttrofæerne er behængt med skilte med initialerne EH, Erik Honecker. Blandt kommunismens ellers fantasiforladte grå eminenser har jagt været den store lidenskab. Et kig ind i huset afslører jævn borgerlig smag. Ikke ekstravagance, men naturligvis våben på væggen. Et kig ned i Honeckers dybfryser afslører restlageret af dyrekød for jagtsæsonen. Karlshorst i Østberlin var kun lidt af forandret, ja bortset fra de nye reklameskilte i gadebilledet,
Og russerne er her, som de altid har været. Her er en skinbarlig sovjetrepublik med 500.000 soldater og deres familier. Fanget af den politiske udviklings ekspresfart efter murens fald, bliver de for hver dag mere uønskede fremmede. Tidligere har den røde hær forsøgt sig med en åben dør til den tyske offentlighed, men nu lukker arméen er der til. Panikken bryder der først rigtig løs, da vi opdager, at russerne har anbragt et kæmpemæssigt ammunitionslager her midt i millionbyen Berlin. Guten Tag. Was wollen Sie? Wir kommen aus dänisches Fernsehen. Wollten nur Russisch sprechen. sprechen Sie Deutsch oder Englisch? Deutsch schlecht. Ja? Sperrgebiet. Ja? Bitte zurück. Okay. Wir wollten nur einen Eindruck haben über die russische Armee, wie ist das? Genau. Aber hier ist jetzt Deutschland. Ich Deutsch schlecht verstehen. Nein. Ja, det er svært at forstå, at også civile ikke længere på kommando adlyder skiltene med stavefejl. Zurück, bitte. Nu gælder henstillingen nærmere den røde armé. I officersklubben rocker den røde hær, men mest til musikken. Officerernes døtre og de unge soldater griber hellere elgitaren end geværet. American Boy synger hun, så Lenin, Stalin og Brezhnevs genfærd må sig forbarme, og møderne klapper til. De russiske kampvogne rumler stadig gennem de tyske gader, som intet var hent. 700 forlægninger sætter deres præg på livet her i det tidligere DDR. Isolationen skaber ghettoer for de tidligere våbenbrødre. Trabanter tøffer nysgerrigt afsted i Berlinmurens ingenmandsland, mens magtfulde Mercedes krydser over for vest. Nu kan man tage sig en ridetur, hvor miner og pigtråd før spredte angst. En stemning af uvirkelighed hersker, mens vagttårn forsvinder i landskabets åbne ar. Men bag den gennembrudte mur afsløres DDR som en svinestreg i mere end én forstand. En miljøkatastrofe, hvor udslip om den virkelige tilstand i det brunkulsfyrede idealsamfund blev betragtet som brud på statshemmeligheden. De arbejdes helte, vi mødte efter systemets fald, lignede ikke den officielle propaganda. Die Frau ist 42 Jahre, arbeite ich schon hier in der Saftbude. Die Frau ist 72 Jahre, die junge Frau hier. Das ist unsere Oma, der Betriebsoma. For mange rumænere blev revolutionen mod Ceausescu en stor skuffelse. Ganske vist blev der kæmpet i gaderne, men da røgen var drevet væk, sad mange af de gamle styres folk, som præsident Iliescu, stadig på magten. En farsagtig standret blev afslutningen på eneherskerne, Helena og Nicolae Ceausescus regimente. En kugle for panden i sølet, en ekstrem kontrast til det liv, de forlod. Ingen magtgal kejser eller forrygt enevældskonge kunne have udtænkt sig et monument af så uhyre omfang, som det arbejdets søn Ceausescu har efterladt sig i dette palads. 8.000 slavearbejdere knoklede i døgndrift på at fuldføre denne vanvidsvision, men den blev aldrig færdig. Her er mere marmor, flere forgyldninger og træudskæringer end i noget solkongepalads. Et skandaløst, men alligevel passende eftermæle for en mand, der i fuldt alvor mente, han var de romerske kejseres sande efterkommer. Genstand for folkets overvældende hyldest er en mand, som kun få har set.
og endnu færre kender. Ekskong Michael af Rumænien er på vej til sit første gensyn med det folk, som kommunisterne i 1947 tvang ham væk fra. Hele sit voksne liv har han levet i drømmen om netop denne dag. Da kommunisterne smed kong Michael og hans tilkommende danske dronning Anne på porten, var han en ung, frisk mand på 27. I dag er han 71, grånet og ældet af et helt liv i eksil. Men for den usvækkede kongetro del af befolkningen gør det ingen forskel. Den traditionelle påskehilsen vækker jubel. It was like a big Easter parade. It was marvelous. And I must say it was, for me, to be one of the most moving times of my life. After all these years of indoctrination and lies, I think one of the main roles is to try and bring back human dignity again and confidence even in themselves. Vi er i den polske hovedstad Warszawa. Polakkerne, et plaget folk, har gennem årtier vendt sig til ikke at forvente nogen mirakler i et nedslidt og misregeret samfund. De gik på middagsindkøb for at se, hvad man kan få, og ikke mindst, hvad det koster i forhold til en polsk arbejdsløn. En flaske mineralvand er en god ting, når vandet fra hanen er stærkt klorholdigt. En pakke smør er vild luksus. En pose med kartofler. Can I get some cheese like this? Et lille stykke ost kan det blive til. Det er jo sådan set udmærket med de her indkøb. Problemet er bare, at vi ikke fik noget kød, ikke noget kaffe, ingen sukker. Og vi har allerede brugt det tredobbelte af en polsk arbejders dagløn. Denne veteran fra 2. verdenskrig er stærkt forbitret på kommunisterne, som han mener har ødelagt hans liv. Nu står han i kø efter et par pølser. Der findes i Warszawa en særlig bazar med luksusartikler, der er uopnåelige for den almindelige befolkning. Her fornemme Havana-cigarer, eller russisk kaviar til en tiendedel af prisen i Danmark. Jeg tog opstillingen på et af Warszawas hovedstrøg som gadehandler, for at konstatere, hvor stor interessen ville være. En almindelig spegepølse, en dåse skinke og en pund kaffe var udvalget. Resultatet var chokerende. I løbet af sekunder var der tæt besat af polakker, sultne efter varer, der så godt som aldrig er på hylderne i de almindelige forretninger. Skinken gik som det første med lynets hast til højeste bud. Kaffen den røg samme vej. Og til sidst var det spegepølsen, der kom i posen hos en forbløffet polsk husmor, der nærmest må have oplevet scenen som en fatamorgana. En times rejse fra Københavns Lufthavn ligger et ludfattigt misrygtet samfund. Ikke et uland, men en verden til forskel. Vi befinder os i Karl-Marx-Stadt i Østtyskland. Et bynavn, der rummer al den symbolik, der nu kastes på mødingen. Herfra vil vi se på de tyskere, der for første gang går til frie valg. Det er et studie i gråt. Karl-Marx-Stadt er som alle andre østtyske byer, hvor forfaldet hærger. Det er som at deltage i sidste fase af en religionskrig, hvor alle nu har travlt med at afsværge den tro, som for bare et halvt år siden var den rette. Nu går det alt for hurtigt.
Og mange østtyskere frygter midt i elendigheden at miste deres sociale sikkerhedsnet under presset fra vest. Inden på søndag skal østtyskerne ikke alene finde ud af, hvilket af 24 nye partier de vil stemme på, men de skal også forsøge at forholde sig til det bombardement af vesttyske informationer, der kommer ind over dem. Det kommer i form af aviser, der deles gratis ud, og de vesttyske politikere, der optræder overalt i Østtyskland. Umstellungsschwierigkeiten werde es geben, Og her kommer de jagende i Karl-Marx-Stadt, som et kobbel af elegante mørkeblå BMW'er og Mercedes, med egne blå blink på fremmed jagtterræn. Valgkortagen tilhører Franz Josef Strauß efterfølger fra Bayern. Her er broderfolk, som også tænker sydtysk, i DDR Sachsenland. Modtagelsen er en politisk superstar værdig. Theo Weigel kommt! Den vesttyske finansminister, CSU-politikeren Theo Weigel, D-markens kødelige repræsentant, iført nationalfølelse. Gott mit dir, du Land der Bayern, deutsche Erde, Vaterland. Guten Tag, ich bin aus der dänischen Fernsehen, ja? Ja. Schön hier zu sein. Bitte? Ist es schön hier zu sein? Dankeschön. Es ist ein bewegendes Erlebnis für alle. In Dänemark und einige der kleinen Länder in Europa sind wir nicht so begeistert über all diesen Nationalismus. Verstehen Sie das? Wenn Sie ein gespaltenes Land wären, dann würden Sie sich genauso für die Einheit einsetzen, wie wir das tun. Karl-Marx-Stadt war früher Chemnitz, da bin ich groß geworden. Da war es eine schöne Stadt. Und es wird wieder Chemnitz ja, werden? es wird wieder Chemnitz werden, nicht mehr lange. Ja, das wird todsicher. Mit dem Karl Marx, den verscheuern wir, mit dem haben wir nichts mehr am Hut. Den kann der Westen uns abkaufen für harte Währung oder was, aber wir brauchen den nicht mehr. Ja, Karl Marx hat gesagt, die Philosophen haben die Welt verschieden interpretiert. Wir werden sie verändern. Und dann hat er gesagt, der Erfolg einer Revolution fragt nicht nach dem Blut, das an ihrem Wege trocknet. Und diesen Satz hat uns nie jemand gesagt. Der Erfolg einer Revolution fragt nicht nach dem Blut, das an ihrem Wege trocknet. Und das haben wir erlebt. 40 Jahre, das Blut und die Tränen. Lasst euch das gesagt sein. Dieser richtige Weg führt immer nach links. Men det er kun en beskeden flok i Karl Marx' gamle stad, som er indstillet på at fortsætte i sporene fra 40 års sneglefart mod venstre. Proletarer i alle lande, tilgiv mig, står der på plakaten, som politiske satirikere har sat op på Karl Marx-monumentet. En helligbrød, som er et nummer for meget for arrangøren af venstrefløjsdemonstrationen, der vil sætte sit eget budskab op i stedet. Men det støder nu på uventet folkelig modstand. Mach euch runter, das ist undemokratisch. Wir wollen Demokratie ihm. Ich klebe dir das, wenn ich die Aufnahme wieder dahin. Moment. Die Freiheit haben wir noch. Noch haben wir sie. Und die lassen wir uns nicht nehmen. So. Ich klebe Ihnen das, dass ich nur die eine Aufnahme erhalten darf. Tak fordi I så med på rejsen til et frit Europa. Jeg håber aldrig igen at få brug for hammeren til at slå mure ned mellem mennesker. Så den kan blive stående som en souvenir fra en svunden tid i Europa.